Vi vil gerne finde differentialkvotienten for f af x er lig med 1 over x. Vi starter med trin 1, som er at finde delta y, som er f af x0 plus h minus f af x0. F af x0 plus h bliver 1 over x0 plus h, og f af x0 bliver 1 over x0. Og man kan også se på tegningen, at vi har x0, og vi har x0 plus h, og vi har f af x0, og vi har f af x0 plus h. Og så afstanden mellem f af x0 og f af x0 plus h, det er delta y. Ja. Vi vil gerne lave fællesnævner, og derfor ganger vi i den første brøk med x0 både i tæller og nævner. Og i den anden brøk ganger vi med x0 plus h både i tæller og nævner. Så samler vi det til en brøk, så den kommer til at hedde x0 minus x0 plus h, divideret med x0 plus h gange med x0. Og så trækker vi x0 fra x0, så den kommer til at hedde minus h, divideret med x0 plus h gange med x0. Så er det trin 2, som er at finde differenskvotienten, som også er sekantens hældning. Så vi siger delta y divideret med h. Så vi skal sige minus h divideret med x0 plus h gange med x0 og divideret med h. Vi skriver så h over 1. Nu vil vi gange med brøken, så derfor bytter vi om på tæller og nævner. Og for at samle det til en brøk, fjerner vi h'erne, så den kommer til at hedde minus 1 divideret med x0 plus h gange med x0. Trin 3 er at finde differentialkvotienten. Når h går mod 0, så indsætter vi 0 på h's plads, og derfor, når h går mod 0, bliver differentialkvotienten minus 1 divideret med x0 i anden.